Vi har her i efteråret brugt 3 workshops på at validere arbejdsgange inden for både det rent kliniske, det tværsektorielle og det administrative spor i vores program. Vores brede vifte af klinikere har været med til at vurdere, om de arbejdsgange, vi har bygget, svarer til den virkelighed, som de møder hver dag. Det vigtige med valideringsprocesserne, det er jo, at det indhold, der kommer i sundhedsplatformen, skal komme til at svare til den kliniske virkelighed, som vi arbejder i. Og det er også vores mulighed som klinikere for at påvirke, hvordan indholdet bliver, hvordan sundhedsplatformen kommer til at fungere i det daglige. And then there's the question of future scope. Det har fungeret på den måde, at hver projekt har haft præsenteret en arbejdsgang sammen med vores amerikanske samarbejdspartnere. Så har vi haft en champion, som ligesom har stået for at lede processen, og vores klinikere er så blevet præsenteret for det, man har bygget, og har så skulle tage stilling til nogle afstemningspunkter for at se, om det gav mening på den måde, man har bygget det op. Jamen, det er afgørende vigtigt, at vi som brugere er med og har mulighed for at have indflydelse på, hvordan det her det skal være. Men det er jo helt unikt. Det har vi jo aldrig prøvet før. Undervejs i valideringssessionerne, så er der nogle afstemningspunkter, hvor at vores faglige eksperter de skal tage stilling til, om de er enige eller uenige i den beslutning, der skal tages. Det er en sjov måde at gøre det på. Det er en anderledes måde at gøre det på. Og jeg synes egentlig, det har fungeret godt på den måde, at de røde kort har udløst noget diskussion, og alligevel kan man sige, der skal træffes nogle beslutninger, så alle kan jo ikke få ret. Men der giver de røde kort jo så en mulighed for at skrive en kommentar, for at ens synspunkter alligevel går videre i processen. Jamen, jeg synes, det har været nogle spændende workshops. Jeg var meget i tvivl om, hvad det var og hvordan det ville komme til at fungere, inden vi startede. Men denne her store inddragelse har absolut sin værdi. Der kommer rigtig mange ting frem. Debatniveauet det har helt overvejende været okay, og det har været positivt. Når jeg siger overvejende, så er det fordi, nogle gange har det simpelthen handlet om, at vi har haft forskellige forståelser af, hvad det er, vi snakker om, og egentlig har diskuteret forskellige ting på forskellige planer. Og der har vi været ude af tangenter nogle gange. Men overvejende meget positivt på, at det her det er vores dagligdag, og det skal komme til at virke. Det, som vi jo også har brugt det her halve år på, det er jo at finde sammen. Og det er for mig meget positivt. Altså, vi sidder både læger, jordmødre og sygeplejersker fra de 2 regioner og har et rigtig, rigtig godt samarbejde. Det har været en fantastisk proces, både for os og for det har også virket som for de faglige eksperter. Engagementet har været stigende undervejs. Den generelle kommentar, vi får fra eksperterne, er, at jo mere de ser systemet, jo mere vidende de bliver, jo mere begejstrede bliver de. Stort arbejde, ingen tvivl om det. Men det er også fantastisk at være del i noget, der er så stort og så visionært, som det her er. Det her har handlet om arbejdsgange, og nu kommer vi så til det kliniske indhold, der ligesom skal ligge i arbejdsgangene. Og det er opgaven for 2015 og starten af 2016.